Det er jo ikke nogen naturlov, som vi hørte, at, at mænds levealder er gennemsnitligt 5 år yngre eller mindre end kvindernes. Det er jo noget, som der er noget, man kan gøre noget ved, og som jeg da også vil sige sådan her midt i al det triste og hvor dårligt det går med mænd og så videre, så kan man jo selvfølgelig sige, at vi har dog bevaret humøret, trods alt. Altså, jeg kunne ikke lade være med at tænke på under dit indlæg der, jeg sad, kom til at tænke på, at mænd er jo ligesom optimisten, der skal springe ud i faldskærmen, men han lader være med at tage faldskærmen på, og så et halvt meter over jorden, der siger, indtil nu er det jo gået meget godt, ikke? Kvinderne derimod, de er jo ligesom pessimisten, de tager 2 faldskærme på, men de trækker ikke i snor, for det virker sgu nok ikke alligevel. Men det jeg vil sige, det er, at der kan gøres en masse, og mænd er ved at gøre en masse ved det. Altså, hvis vi ser på lungekræft for eksempel, som jo er en interessant sygdom, og som er stadig i stigning, må vi sige, så er det dog trods alt sådan, at kurven faktisk er ved at flade for mændene, hvorimod den ikke er ved at flade for kvinderne. Så mændene har altså fundet ud af, at det er smart at lade være med at ryge. I højere grad end kvinderne faktisk i øjeblikket. Der er stadigvæk flere mænd, der ryger, der er stadigvæk flere mænd, der dør af lungekræft. Men kurvene har 2 helt forskellige forløb, så der har vi sådan set faktisk taget en førerposition. Nu kan vi ikke sige, at stigningen i prostatakræft også, det kan vi ikke rigtig give kvinderne skylden for, men det er der mange årsager til. En af årsagerne er også, at der er mere opmærksomhed på den sygdom. Der er flere, der går til læge, trods alt med symptomerne, og der er flere, der får taget PSA-test, som ministeren også sagde, så er der ikke grundlag for screening, men der er der mere opmærksomhed på det. Og det er typer som dig, Per, der er med til at skabe den opmærksomhed, og derfor synes jeg nu, at du endnu en gang skal træde frem, og så få en hyldest og få den her pris, som jeg vil overrække dig. Det er en tur. Så det er med. Thank you.